Jamen, effekten er jo egentlig den, at jeg er begrænset i, at jeg bliver træt. Det bliver mindre og mindre for hver måned, der går, men i og med, at det snart er et år siden, så jeg bliver stadigvæk træt. Jeg skal stadigvæk ind lige og sove en gang midt på dagen. Og hvis jeg ikke gør det, så bliver jeg rigtig meget træt. Og så på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg tvunget til, at jeg simpelthen skal sove, for så kan jeg slet ikke hænge sammen, så jeg kan ikke tænke klart. Så det har jo selvfølgelig den effekt, at min familie skal tage lidt mere hensyn til mig, og de skal gøre nogle ting, som det egentlig normalt var mig, der gjorde. Det bliver selvfølgelig mindre og mindre nu, ligesom månederne går, men de har ligesom skulle tage meget hensyn til mig det sidste år. Jamen, det har det jo egentlig været på den måde, at jeg, i og med at man lige pludselig bliver frataget, at man ikke må køre bil i 3 måneder, og man ikke lige kan de ting, man kunne før, så får man jo tid til at gå og tænke over, hvordan man egentlig prioriterede sin tid. For nu er jeg tvunget ud i, at jeg skal prioritere min hverdag hver dag. Jeg skal vælge, hvad det er, jeg vil, og hvad det er, jeg godt kunne tænke mig, men som jeg kunne måske kan, fordi jeg ikke har den energi, jeg havde før. Så det har jo egentlig gjort, at jeg nok er blevet god til at tænke over, hvad det er, jeg bruger min tid til. Og der er nogle ting, jeg er blevet meget bedre til at sige nej til. Så jeg tror egentlig, sådan, man sætter pris på livet på en helt anden måde, end man gjorde før. Og så bliver man bedre til at være taknemmelig og prioritere sin hverdag. Jamen, altså lige nu, der er det nu er jeg jo startet med at arbejde igen lige så stille, men ikke på fuld tid, men så er der selvfølgelig mit sport og mit dykning. Dykning, det er slut, det må jeg ikke. Det er et afsluttet kapitel for mig, desværre. Så må jeg finde på noget andet at lave, men mit sport, undervandsrugby, hvor jeg har simpelthen ikke energi til det nu. Jeg kan løbe, som jeg gjorde før, men det er også igen med, hvis jeg skal passe mit arbejde, så er jeg nødt til at begrænse mit løb. Så det egentlig lige betyder nu, det er bare, at jeg skal prioritere, og så kommer det lige stille. Men jeg tænker meget mere over tingene i hvert fald, det synes jeg. Jeg sætter pris på de små ting, at man ikke bare skal tage livet for givet, selvom man tror, man er udødelig. Det er man ikke helt. Det var hjernestammen. Det er det, der sidder bagerst i hovedet, lige over halsen. Der sidder så et stykke, der hedder hjernestammen. Jeg stod op med en rigtig, rigtig stor hovedpine. Sådan ligesom, at jeg troede, at jeg var ved at få migræne. Og så til midt, der fik jeg lige pludselig dobbeltsyn. Sådan, så på det ene øje så jeg over hinanden, sådan 2 Rasmus og 2 Kasper. Og så ville jeg gå ud på badeværelset og tage mine linser af, og så kunne jeg ikke gå på min venstre side. Så blev jeg hentet af en taxa og kørt ind til lægen, hvor der kom en ambulance og kørte mig på hospitalet. De var rigtig bange, fordi de vidste ikke, om jeg nogensinde kom op og gå igen. Og sådan, jeg tror, at de var bange for, at jeg ikke, om jeg nogensinde blev helt mig selv igen. Ja, fordi den fik mig til at tænke på, at vi mennesker ikke er udødelige. Så det blev et vendepunkt, at man lige pludselig vidste, at der er ingenting, der var sikkert. Det er, at jeg skal holde en fast døgnrytme. Det vil sige, at jeg skal passe min sengetid. Og så skal jeg dyrke motion et par gange om ugen. Jamen, det kan jo være sådan, at man er lam i venstre side, og højst normalt i venstre side. Og så er det jo også sådan, at man har nogle, det de kan døde pletter. Og det betyder, at man har nogle steder på kroppen, man er følelsesløs. Fordi at der er gået nogle af de baner, der går igennem kroppen, de er gået i stykker.